God dag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Gex med en bitte Let's Play. Vi skal sgu fortsætte. Jeg kan ikke lige huske, hvilket afsnit der er, vi kommer til, men vi skal lige have Fraps til at holde op med at lave lag. Sådan der. Nå, hvad fanden var det, vi var i gang med? Vi skal have lavet et slot. Og det grund til, at jeg har etableret den her grundbygning her, det er fordi, at vi skal lave et kæmpe slot herover. Så vi skal sådan set bare ned og grave en helvedes masse sten. Jeg tænker, der er noget pile, det må jeg ikke bruge for en bue. Buh, det er for svanser, det gider vi ikke. Vi har en masse brød og en masse kul. Vi har faktisk allerede en del sten, så måske vi skulle tage at anlægge grundstøbningen til vores malige slot. Og det skal være et gækslot, så der skal være noget sort og rød uld involveret også. Vi kan starte med lige at smække det her ned. Jeg ved ikke, om vi skal lave sådan et pænt, et eller andet, du ved sådan... Hvad fanden kan man gøre det? Man kan lave sådan et tårn, der går ud her. Lige dertil. Og kæresten er lige på vej ned for at vaske tøj, fordi at, ja, det trængte der til. Det er jo altid dejligt, at kæresten hun er med på sådan noget. Så en gang, hvis vi så er det her i hjørnet af tårnet, ikke? Der skal være et stort tårn her. Og så skal der være et... Ja, vi skal faktisk have en væg her allerede, fordi der skal være en trappe op. Så gør sådan. Så kan man komme ind i tårnet, og så kan man... gå helt amok og hoppe op i højderne og sådan noget. Og jeg ved, gulvene skal vi slå lavet ud af træ, tror jeg. Og så her i midten, der skal vi have sådan en stor... Der skal være sådan en stor hal her, så vi skal lige lave sådan... Vi skal have nogle gulvvinduer, der går helt ned til gulvet. Det kunne være fedt, sådan en kæmpe vindue her. Så skal vi se, den er 4 derovre, så sætter den 1 der. 1, 2, 3, 4. De er bare sikre på, at der kommer nogle creeper lige fjeset på os, det vil virkelig være nederen. Fået en creeper eksplosion midt i min slots grundplaner her, det vil være fucked. Så en gang 1, 2, 3, 4, og så kommer der sådan en knæk på, så det vil sige der, yes. Der, det skal være The City Hall. Ja, det kan godt være, at jeg på et tidspunkt kommer til at rive det gamle hus ned, når jeg får det nye her etableret, fordi at det kommer til at fylde meget af den her borg, og det skal jo være helt ligesom min Let's Play er bygget op om, og herude der skal være sådan nogle små gange ude i slottets ydermure her. Der skal være sådan nogle små hemmelige gange, man kan gå ud i. Høj! Høj! Sådan der. Det kommer til at blive rigtig, rigtig fedt, det slot her. Herovre skal der selvfølgelig også være en dør af en art. Sikkert over lugter klor, det er fordi vi er i gang med at skylle og fjerne kalk rundt omkring. Så der lugter en hel del af klor i lejligheden. Det er faktisk rimelig utroligt meget stærk klor. Det er ligesom at sidde i en svømmehal konstant, det er ikke så hyggeligt. Det skulle sgu så tærligt. Ja, det er det. Se, det ser jeg ned med Bent. Oh, ej, for helvede. Og herude, der skal der ligge et andet rum. Der skal ligge et køkken eller et eller andet herude. Det er så hyggeligt på sammen med kæresten. Så kan man... Ja, man kan se hinanden hele tiden. Man kan bygge lige nok, hvad man vil, og man kan hygge sig. Og nu bliver vi så heldige, at vi har fået en kæmpe, kæmpe stor lejlighed, så... Double up på awesomeness. Ja, du skal være køkkenet, så laver vi sådan en lang blok ud her også. Det ender med noget af et hus, jeg skal faktisk have fat i en meget, meget, meget mere stone bricks til det pisse her. Og det skal være tykke ruder, for det er det gammeldags slot, sådan der. Jamen jeg ved ikke om vi skal... Ah, det er næsten synd at rive det der ned, er det ikke? Og så er ikke federe bare at få det til at sådan passe ind i selve slottet. Ah, det finder vi sgu ud af. Vi skal i hvert fald ned af mine helst med sten nu. Om I vil se det eller ej, det skal vi altså. Og marken den er stadig fin. Yes, der er ikke noget vi kan gøre der. Vi har ikke nogen bones. Nups, vi har én boner. Vi kan bruge til en skid. Ned af mine. Dum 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 kender det, når man står op sammen med kæresten. Og det er den første nat, man har sovet sammen i den nye, ikke i den nye lejlighed, men altså første gang, man har sådan boet sammen og sovet sammen, ikke? Så vågner man der klokken 10:30, fordi vi begge tager sådan nogle svin, der aldrig laver en skid, og så er det, man kigger på hinanden, og åh, det er så fint, og ej, okay. Back to Minecraft. Skal noget fakler. Fakler for helvede. Sådan der. Der er også noget kul her, det kan vi også lige godt bruge til at lave sådan et eller andet. Vi skal smelte en masse sten, så vi kan lave en masse stone bricks. Så det er det, vi skal til at gøre nu.
Jeg håber, I kunne lide den vlog, jeg lavede, angående, da jeg fik 2.000 subs, og vi flyttede det sammen. Den har fået en hel del likes, vil jeg sige. Folk kommer godt lide at se mig spasse ud og gå amok, og hvad man ellers kan finde på i sådan en vlog, ikke? Sådan en fræk lille vlog. Jeg skulle så sød. Ja, det er ikke? I kan lide det. Når jeg sidder i min nye kontorstol, og den er bare fucking dejlig at sidde i. Er du gal, den er lækker, mand. Det er sådan rigtig relax, ikke? Og så kommer man op, og så står man op og tager pænt tøj på. Ja, ligner en million, mand. Og så optager man Minecraft, så man kraftedeme klar til at optage Minecraft. Det er 100%. Vi skal bare have en masse sten, fordi jeg skal bygge det slot der, og det kræver en helvedes masse sten. Så skal vi også i gang med at rive den bygning, jeg har nede nu. Fordi det skal jo altså være et stort slot, så der skal ikke være nogen bygninger, separate bygninger, som den jeg har nu. Den jeg har alle mine kister i, ja, der skal rives ned, helt lortet rives ned og flyttes. Men det er først, når slottet lige får lavet et kisterum, så jeg har et sted at smide alle mit lort hen. Så det bare ligger flyder på jorden og forsvinder. Brænder op i en creeper, brænder, fuck. Men jeg synes sgu, du er sgu så, det er sgu så dejligt, min kæreste, det er hun godt nok. Vi drikker også champagne i går, det er en hemmelighed, vi var lidt småsnallerede, da vi optog den vlog i går. Det var så i går, altså nu ser jeg først det her afsnit kom. Jo, det kommer sgu ud i morgen. Skråstreg, som så vil være i går, eller i dag, eller, fuck det, mand. Det kommer ud, hvad fanden er det i dag, det er onsdag, det kommer ud torsdag, det afsnit her. Torsdag nat vil det blive lagt ud. Eller onsdag nat vil det blive lagt ud. Så jeg har det torsdag morgen, ikke? Så vi kan se det her. Så passer det også med det onsdag, jeg lagde den der vlog ud. Flyttelog, det var tirsdag. Hold kæft, hvor jeg sejler rundt, mand. Ja. Jeg elsker hash. Og jeg sidder og ryger det 24 timer i døgnet. Det er sgu så tærligt. Ej. Jeg har aldrig rørt stoffer. Det skal jeg aldrig gøre. I skal aldrig gøre det. Det er noget værre rod at komme ud i. Det er i hvert fald ikke lige min stil. Jeg er mere til en pæn skjorte, et slips og så en kasket, der sidder totalt forvrænget baglands på hovedet. Så er der mange, der spørger, hvor vi flyttede hen. Mig og kærester er flyttet til Holbæk. Eller ikke til Holbæk. Det slår mig hver gang, jeg siger til Holbæk. Vi flyttede i nærheden af Holbæk. Der er nogle stalker derude. I kan knippe mig i Holbæk, hvis I finder mig. Det er sgu ikke menes. Det er den, jeg skal menes. Vi skal faktisk ud og handle i dag. I dag skal vi ud og handle i Holbæk Center, så hvis der er nogen, der er på jagt efter os, så skal I ikke i Holbæk Center i hvert fald. Det ville være dumt. Fordi det er irriterende. Det må man ikke. Ej, det var helt vildt, hver gang jeg spørger mig. Altså, der folk, de spørger. Jeg får, tror jeg, 5 kommentarer om dagen, hvor folk spørger mig, hvor jeg flytter hen. Og risikerer at møde mig og sådan noget. Så jeg bare sådan, jeg bare chiller, ikke? Forredet. Jamen, jeg kan sgu godt lide jer. I må sgu gerne komme og knæppe mig lidt, ikke? Små børn. Misse, som jeg plejer at sige til kæresten. Jeg ved ikke, om vi skal bruge det her afsnit på eventuelt at rive det gamle hus ned, måske, og så begynde at bygge det nye. 10, det kunne være her nice, at lave et rigtig, rigtig fedt hus. Sådan kæmpe et. Jeg kan gøre kæresten vælte rundt med vasketøj derude. Hun er sgu så sød. Det er hun. Og godt råd til alle jer derude, hvis I er i gang med at gøre toilettet rent med klorrens, så spild det ikke ud over tøj, fordi tøj kan ikke lide klorrens. Underligt nok. Det bliver meget lyst tøjet, det gør det. Hvis I gerne vil have lyst hår, så skal I bare bade det i klorrens. Det kan godt være, at I mister håret bagefter, men det bliver lyst, det falder af i hvert fald. Det samme med tøj og sådan noget. Så jeg bare snakker her random, mens jeg går i gang med at lemlæste samtlige sten hernede under jorden, men det skal bare væk. Det skal bare graves. Fakler for helvede, jeg sætter fakler, mand. Oh yes, baby, oh, redstone, så vi begynder at bygge noget awesome sovs hoved engang til mit slot. Jeg tror faktisk aldrig, der har været en survival, hvor jeg har bygget noget redstone. Aldrig nogensinde. Og jeg ved egentlig ikke hvorfor. Det skulle have været sten der. Og der. Og der. Så skal bare lave en ny hakke. Så skal vi hoppe hele vejen op, der er kraftedme langt op, mand.
Men fik der også en del sten, og det gjorde vi ikke. Jo, vi fik sgu lidt sten. Det kan vi godt sætte til at blive til smooth stone nu, så vi kan lave noget stone bricks ud af det. Altså det ultimative orgasme ville jo være at få en pickaxe med enchantment på, som var Silk Touch 1. Det kunne være fucking awesome, fordi så kunne du så hver gang du minede en blok, så fik du for eksempel, i stedet for cobblestone, så fik du smooth stone ud af det. Eller hvis du minede iron ore. Eller hvis du minede for eksempel diamond ore, så kunne du få en diamant ore, i stedet for bare at få en diamant. Det kunne være fedt. Vi har en masse jern, så vi kan godt lave en masse nye hakker. Så skal vi lave det her om til... Så skal det laves om til daddy stone. Yes. Cobblestone. Stone. Jeg tror lige, vi propper alt stenet over en kiste. Hose. Så der. Det er ikke så nemt at se forskel på med den her texturepack. Sten og cobblestone, så hvis jeg tager fejl, så er det sgu ikke med vilje. Jeg kan sgu godt lide jer. Jeg er sgu så sødt. Ja, det er jeg. Søde og lidt halvdumme, ja. Men I skulle med det nok. Nej, I kan halvdumme. Det er gas. I kan tage det. Hvis I ikke kan tage det, så er det bare noget lort. Så må I bare finde en kanal. Ha! Nej. Back to the real elastic her. Først og fremmest, så skal vi smide noget af det her. Fanden, hvor det havde... Nå, det ligger dernede, så. Der er mere jern her. Det kan også lige komme dernede. Cobblestone. Nogle steder, der ligger cobblestone, jeg ikke ved af. Cobblestone. Nej, jeg kan ikke mere på mig. Pis mig i øjet. Fisk. Der ligger noget stone der, det skal vi også bruge. Mere cobblestone. Mere cobblestone. Så kan jeg ikke have mere på mig, så prøver vi bare noget det der derinde. Så går vi ned. Og begynder at fodre disse furnaces med mere stone. Lige før jeg skulle bygge nogle flere. For jeg mener, jeg har kul nok til at køre et par stykker mere. Der er noget mad her til Fille, det er Fille glad for. Jeg burde egentlig lave en... der er sten i, så hvis vi laver... kan vi ikke lave en kist et eller andet sted? Vi skal have en kist. Jeg skal have en kist. 8, 3, det er ikke nok til at lave en kist. 6, 7, 8, 9, nej, det er det ikke. Jo, vent lidt. 6, 7, 8, det er sgu nok til at lave en kist. For reddet fuld svin. Sådan. Jeg er pissefuld for helvede, ikke? Så mens det står og bager, så vil jeg gå ned og skaffe noget mere, eventuelt noget kul og lidt mere sten. Vi skal have brugt en hel masse sten til at lave det der. Og vi skal også have reddet det gamle hus ned. Jeg overvejer bare at sætte ild til hele lortet. Når jeg har tømt det for værdier, så sætter jeg bare ild til det hele. Jeg fjerner lige alt cobblestone, og så sætter jeg ild til det, og så smadrer jeg glasset. Så går jeg crime writer i den. Dykki in the mine. Mine of Moria, so dykke down. Langt er vi nede, nu er vi nede på niveau 18? 15. Et rigtig godt råd til jer, hvis I finder redstone, så er I altid nede på diamant level. Redstone og diamant, det er på nogenlunde samme level. Jeg kan begynde at grave efter valuables her nede nu. Og noget kul der, det var sgu dejligt. Det er faktisk sjældent, man ser kul så dybt nede, synes jeg. Hernede i level 14, eller hvad vi er nede på. Men det her slot, det skal nok blive awesome. Det bliver et rigtig, rigtig stort slot. Det er hele øen. Jeg overvejer på et tidspunkt, at hele øen bare skal være et stort slot. Med tårne alle vejene, og store haller under jorden, og... Altså noget, det kunne være pissefedt. Bare lave sådan et kæmpe stort slot. Det er også det, jeg går lidt efter, men jeg er nødt til at sætte den der lille hus op derop for at lave sådan et basic skur, hvor jeg kan have mit lort i. Og så bagefter begynder jeg at inddæmme marken, der begynder jeg at lave mur rundt om og tag på, sådan så vi får et farming area, et vogn, det kunne være rigtig nice. Jeg skulle selvfølgelig have en motherfucker med en, der bare skal gå hele vejen ned til bedrock. Eventuelt lukke den her mine og lave en ny, for at få lidt frisk mine. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Der skal bare være et kæmpe... Prøv at forestille dig sådan en kæmpe slot, mand. Med billeder, mand. Og kæmpe trapper alle vejene. Og
udsigt ud over alting og sådan noget. Det kunne være pissfedt. Det kunne være chefucking og chemega. Jeg kan sgu godt lide. Og det er jo gravel. Det skal vi nok ikke begynde at hugge i. Det skal vi nok skovle lidt af. Der var der ikke mere gravel. Og så er vi sgu bare nogle fakler. Ej, så kommer der gravel igen med magt. Det er ikke John, John, for helvede. Sådan en rigtig gravel lomme, vi kommer ind i her, mand. Jeg skal bare videre. Jeg skal bare have noget. Jeg skal bare have fat i noget. Det kunne være pisse fedt at få noget dejlige diger. Så kunne lave nogle seriøse tools. Fylder sgu op med jord. Ha. Den her vej, den var ikke så god. Den gider jeg ikke grave i. Hvis jeg så graver... Så graver den her vej. Er der så noget? Det må der være. Så godt, jeg fandt så meget jern i starten, så jeg bare kan blive med at lave flere og flere tools. Jeg har slidt de her op forsøgt i mit forsøg på at finde den blanke diamant. Den dejlige dreng. Jeg er så dejlig, den her. Yes, diamond. I need diamond. Come on. Come on. Vi er nede på det rigtige niveau, ikke? Nu 15. Jo, burde være diamant hernede. Jeg burde der. Det ser sgu ikke sådan ud. Fuck det, vi får skaffet en masse sten. Vi skal også bare bruge kul og sten, så vi kan begynde at lave en begynde at lave et ordentligt smelteri til alt det sten, jeg finder hernede. Det kunne være rigtig fedt at få lavet det slot der. Eller i hvert fald begynde på det, så man rent faktisk kunne bo i noget af det, indtil resten af det bliver bygget færdigt. Det kunne være rigtig nice. Åh, kul, mand. Sådan. Yes, mand. Lige de duer igen i en kornlomme. Kullomme. Hvad? Kan det ikke snakke dansk mere? Jeg ved ikke, hvad der sker, altså. Det er fucked. Det er sgu lidt fucked. Det synes jeg. Mere kul. I like. Nå, lad os grave videre i den her retning. Det var en god retning. Graver lidt random. Nej, absolut ingenting, nej. Typisk. En gang med random gravning, kommer der noget frem. Nej, nej. Så skal det da ikke være. Så heldig skal Gex da ikke være. Nej. Nej, nej. Selvfølgelig ikke. Og jeg gider altså ikke spørgsmål om kommentar, eller kommentar, hvor folk spørger, hvilken tekstepack jeg bruger. Jeg gider sgu ikke svare på det, altså. I kan selv gå ind og finde. Der er altid nogen, der er flinke nede i kommentaren til at skrive, hvilken tekstepack der er, jeg bruger. Og det er fordi, at altså, jeg vil rigtig gerne spille med tekstepack, og det er den samme, jeg bruger hele tiden. Men jeg gider bare ikke til at svare på spørgsmål, fordi jeg får 14 kommentarer om dagen, hvor de spørger, hvilken tekstepack der er. Og jeg gider ikke skrive i beskrivelsen, fordi altså, jeg kan bare godt lide at spille med tekstepacks. Og så kan jeg godt lide det, og så synes jeg ikke, jeg gider at skrive det i beskrivelsen eller noget. Det synes jeg sgu ikke. Det gider jeg ikke til at spille tid på. Fordi når jeg uploader så meget, som jeg gør, så har jeg ikke tid til at sidde og lave beskrivelser, der bare er kongeværdige, altså. Det har jeg sgu ikke. Det har jeg bare ikke. Så smider jeg lortet op og sætter min Facebook-side ind og sådan lidt, og så nogle tags, og så klemmer jeg lige videoen. Så det er min, for det kan man gøre, når man er partner, og så er det det. Det er det, jeg gør. Og så kan I så kigge på det, kan I. Og blive så glade derude. I bliver sgu så glade, når jeg lægger noget ud. Jeg kan for røvet. Og mine subscribers, de stiger så fucking hurtigt, mand. Det er derfor, jeg har taget pænt tøj på igen i dag. Min vlog i går, der havde jeg jo slips på. Og det har jeg også i dag. I dag har jeg bare valgt at tage sådan en stribet blå skjorte på. Som en kasket selvfølgelig, ikke? Sådan lige sådan en rigtig bad boy. Det er den look, jeg godt kan lide at have. Det er sådan rigtig fedt. Jeg kan godt prøve at optage en vlog, hvor jeg ser sådan ud. Sådan som jeg ser ud, når jeg går rundt og hygger mig. Ude i det danske land. Talia Stokkes og Sons of Bitches. Oh, kongemand. Jern. Fedtmands bag.
I like this, oh my god. Og det var skal ikke smadre det traptrinnet. Hvor meget jern er vi oppe, eller sten er vi oppe her nu? Vi vil have en del, vi faktisk også en del jern og kul også, så vi kan faktisk... Vi kan også gå op og bygge lidt mere, nu er de der furnaces også haft tid til lige at lave det der skide lort færdigt. Jeg tror også, vi stopper afsnittet, når vi kommer op på toppen, fordi det ved at være tid, kan jeg se. Jeg optager kun 20 minutter om dagen i små dejlige mennesker derude. Men jeg er sgu så sød, det er det. Jeg er så dejlig, jeg kan godt lide. Jeg kan mægtig godt lide. Dejlige børn. Vi går op, og så kigger vi lige en gang, hvor de der furnaces er kommet og sætter noget nyt over, og så stopper jeg afsnittet før i dag. Og det er nat. Åh nej. Åh nej. Ikke nogen creepers. Der må ikke komme nogen creepers. Ind i hus. Luk. Okay, de er stadig fuldt smadret. Jeg fylder dem bare op igen. Og så havde vi den her over til cobblestone. Og så skal de fylde lidt mere. Kul i, så de har fuld kul alle sammen. Yeah, lots of stone. Nå, men Gekson smutter. Jeg har travlt, jeg skal ud og handle. Kan I have det godt alle sammen? Gud velsigne jer, og vi skal vi lige tage et. Vi ses for helvede. Ha' det godt.